Jeg hedder Christine Mansberg, og jeg er kunstner på det fællesskabte værk på Trapholt. Det værk, vi skal til at lave nu her, det kommer til at omhandle tid, og I skal brodere. Det, I skal brodere, det er et ord, og det ord, det skal ligesom være essensen af den måde, I fortolker tid på. Hvad er tid? Hvordan vi bruger tid? Hvordan bruger vi håndens tid? Nu skal I til at brodere. Hvad har det af betydning for tid? Har jeg kontrol over min tid? Vil jeg have kontrol over min tid? Og er tid blevet måske en form for ressource i vores samfund i dag? Alle de spørgsmål og snakke og diskussioner skal vi have sammen, for at I hver især kan finde det ene ord, der er essensen af jeres fortolkning af tid. Det ord, det skal I brodere. Det værk, I skal lave, det kommer også til at indeholde tid i mange andre aspekter. Blandt andet så er det materiale, I skal arbejde på, det er I skal finde noget brugt sengelinned. Og fordi det er brugt, så indeholder det allerede tid. Så er der også mange af de her ældre sengelinned her, der allerede har et broderet monogram, og det taler sådan ind i det her med, at vi skal også brodere et ord på sengelinnedet. Når I broderer, så skal I tage tid på, hvor lang tid I faktisk bruger på at brodere. I ved alt sammen det her, når man bruger hænderne, så tager det den tid, det nu tager. Så al den tid, I bruger på at brodere jeres værk, den tid skal I til sidst brodere på jeres værk. Alle de her tider, vi får indsamlet for alle jer deltagere, det bliver også titlen på værket. Formatet på jeres værk er også afhængig af tid. Højden på jeres værk bliver nemlig jeres alder. På jeres værk skal der også broderes en blå livslinje, som går fra top til bund. Det er den linje, som kommer til at forbinde alle jeres værker i det store værk. Det store værk vil blive et værk, man kan gå rundt om og træde ind i. Værket kommer til at vise, hvordan vi også kan opfatte tid som både en cyklus, men også som noget lineært, som netop vises af jeres livslinje gennem værket. Jeg glæder mig rigtig meget til at se en masse af jer på Trapholt den 4. februar, og jeg håber, I har lyst til at være med til at skabe det fællesskabte værk om tid.